ikke? Hvad siger du? Ja, det var godt. Dygtig. Kom sidde på den da. Kom sidde da. Ja, du er dygtig. Ja, helt op, helt op, helt op, helt op. Dygtig. Hent den, hent den, hent den. Ja, det var godt. Det var godt. Så, skal nu igen? Skal nu igen? Ja, nu igen. Ja, Tanta. Dygtig. Og den kom langt ud. Dygtig. Hent den. Ja, kom så med den da. Ja, kom så da. Kom så da. Dygtig. Ja, du er dygtig. Helt op med den. Kom så. Kom så med den. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Helt op. Kom, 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 kom. Helt op. Helt op. Helt op. Helt op. Helt op. Ja. Og op over stenen. Ja. Her. Ja. Her. Ja, nok ja. Nok ja. Nok ja. Jeg tror, jeg er lidt ligeglad. Men der kan han godbid. Ej, det er slet tid til. Skal nu igen? Skal nu igen? Ah, nu skal vi lige tisse. Ja. Ah, skal nu igen? Ej, det er en god kombination med godbidder og sådan noget.